Velkommen til denne video, hvor jeg vil prøve at lære dem, der har lyst, om at lave et tapedyr, som nogen kalder det her. Den her fine lille ting er lavet af udelukket malertape, en smule ståltråd for at holde den stabil. For at lave det vil jeg anbefale malertape, selvfølgelig. Helst anbefale Tesas malertape. Har bare lang erfaring med, det fungerer godt og holder. Jeg anbefaler han saks. Og hvis I har adgang til det, ståltråd ikke skade. Det er de 3 vigtigste ting. Du kan heller ikke skade med en kniv eller en blyant. Det kan du også bruge. For at lave dyr skal du bare vide, hvad du har lyst til at lave for os. Det kan være så simpelt at gå på internettet, finde et billede af en Pokémon eller noget og lave det. Jeg beklager for den her dårlige instruktion, men det er det bedste jeg kan gøre. Hvis I tager op her. Hvis jeg tænker at bruge ståltråd, så vil jeg anbefale jer, det ikke er for tykt. Tyndt vil være rigtig foretrækkende. Det er kun hvis I bruger ståltråd. Det er ikke nødvendigt. Jeg foretrækker det bare, fordi det hjælper mere. Det hjælper med at holde den på plads, hvor de ikke bøjer en retning du ikke ønsker lige så nemt, hvis de er mindre. Og jeg vil heller ikke anbefale for nogen, der ikke har gjort det her før, lave noget meget større end den her kylling. Eller gå i nærheden af noget som så kompliceret som en kylling. Fordi det kræver tålmodighed. Jeg håber, jeg kan demonstrere, hvordan man gør det her. Bare rul ståltråden ind i malertape, lidt ligesom det her. Det vil hjælpe resten af malertapen til at sidde fast. Og herfra vil du bare bruge det her som en ish begyndelse. Du kan altid klippe den kortere eller gøre den længere. Jeg har en idé om, hvad jeg ønsker her. Jeg vil anbefale at begynde med hovedet. Det handler bare om at lægge lag på lag på lag.
hvor det langsomt former noget. Jeg begynder altid med topdelen af hovedet. Man kan gøre, hvad du ønsker. Du kan begynde med hængen, du kan begynde med kroppen, fødderne. Eller gør det lidt forskelligt. Simpelt. Jeg kan godt lide at have mine dyr, som kyllingen her, til munden til en vis grad bevægelig. Ligesom også med arme, ben og det. Til en vis grad bevægelig. Det er ståltråden til for. Nu skal jeg bare bruge en smule ståltråd. En smule ståltråd, hvis det ikke flyver afsted. Og du mister det. Du kan altid få mere, eller lede efter det du mister. Som jeg vil anbefale at gøre lige meget hvad. Det her vil nok være en fin størrelse at begynde, hvis du ikke ved, hvad du har i gang med at lave. Hvis du ikke kan lide, hvad du er i gang med at lave, kan du altid fjerne det og starte forfra. Jeg har bare tænkt mig at vise, hvordan man laver hovedet primært. Fordi hvis du kan finde ud af det, så burde du kunne lære, hvordan man laver kroppen nemmere. Her begynder lige en frø i sig selv, men ikke det jeg ønsker. Jeg går lidt efter noget slangelignende. Men heller ikke helt en slange. Jeg vil også anbefale, at du folder hver tape, fordi det sørger for, at det bliver større i sig selv, og det vil holde sig nemmere til sammen over tid. Det er også nemmere at skille ad, hvis du er utilfreds med dele, ud fra at du bare putter et lag på ad gangen, og det koster også mindre tape i alt. Dog malertape er ekstremt billigt per mængde du kan få for det. Så jeg vil ikke sige, at jeg har nogen store bekymringer på. Simpelt. Det her passede ikke så godt her. Så det er bare at ombruge det til noget andet. Lige så godt.